Vi bor de sidste dage på Shangri-La Rasseria, der ligger en times kørsel fra Kota Kinabalu. Her er ro og fred, en ubeskrivelig sandstrand og et resort med alt, hvad hjertet begærer, uanset om du vil slappe af, dyrke sport, tage med på udflugter, gå i spa eller bare dase. Vi elsker at ligge på stranden eller dase ved poolen, bare ikke en hel dag, så vi tager med på en af udflugterne, som er en flodtur på floden Tuaran. Denne gang kommer vi ind til flodfolket, der har levet stort set uforandret i mangroven de sidste mange hundrede år. Vi sejler tæt forbi deres huse, som er bygget på pæle og simple brædder og plader, eller hvad de nu ellers har haft at bygge af. Der er ingen strøm, og drikkevand hentes på den anden side af floden flere gange hver dag. Efter guidens klare overbevisning er disse folk lykkelige. Regeringen har bygget såkaldte rigtige huse til dem inde på land, men de vil ikke bo der. Floden er deres hjem, og fiskeriet er det, de kan. Børnene bader, mændene fisker, konerne vasker tøj og laver mad, og det er stort set de daglige opgaver, der er. På mange måder simpelt, og måske set med vores øjne meget fattigt, men sådan ser de det ikke selv. Lykken ligger måske i det simple, hvor der er færre bekymringer. Uanset hvilket sted du vælger til din solnedgang her i Sabah, så tror jeg ikke, du bliver skuffet. Og det er uanset om det er et højdedrag, om det er langt ind i regnskoven eller nede på en strand. Måske sidder du på en balkon eller en god restaurant på havnefronten. Fælles for de der steder, det vil bare være, at det vil være meget, meget varmt. Så den bedste måde at se solnedgang på, det er måske i virkeligheden herude på vandet. Denne aften solnedgang er sammen med alle de andre, vi har set på denne tur, endnu en skøn naturoplevelse. Jeg er helt overvældet af taknemmelighed over, hvor privilegeret vi er på denne rejse. Vi er alle steder, uanset om det har været guider, chauffører, handlende, hotelpersonale eller bare folk på gaden, blevet mødt med oprigtig venlighed og smil. Jeg er også imponeret over deres tolerance over for hinandens forskelligheder, kultur, sprog og trosretninger. Det er både tankevækkende, lærerigt og prisværdigt. Borneo er oplevelsesferie og tit med ret lange dage, hvor man også står tidligt op for at komme ud og se noget. Men jeg håber også, at dit feriebudget og tiden tillader, at du får tid til at slappe af hernede og nyde det gode vejr, for man må sige, at klimaet er ubeskriveligt godt, så en tur til poolen eller ned på stranden, det skal der være tid til. Der er to ting fra den her tur, som jeg kommer til at huske ekstra godt. Og den ene ting, det er lokalbefolkningen. De er virkelig imødekommende og smilende og vil gøre alt for, at du får en god ferie. Og det andet, det er aberne. Både næseaberne og orangutang. Selvom det er på et sørgeligt grundlag, så vil jeg sige, at de timer, man sidder derinde og studerer de her aber, ja, de er helt unikke, fordi det er virkelig nogle herlige dyr. Husk, at du kan læse meget mere om min rejse her til Sabah inde på den hjemmesideadresse, der står på skærmen lige nu. Og du kan selvfølgelig også altid følge mig på Facebook. Her fra Sabah og Borneo, en hængekøje i det super gode vejr, er der kun tilbage at sige, ha' det rigtig godt, til vi ses igen.